Det hele det startede tilbage i 74. Han gik og hang med hovedet over et eller andet, det sådan kom på tværs. De her sådan, kommunister, de var simpelthen overalt. Og det lå ligesom i luften, at på et eller andet tidspunkt, så måtte det gå galt. De ville ikke lade mig. Jeg stormede hen af Falco med Ali og meldte mig ind i aktiv lytterkomité. Jeg fik mig et hemmeligt medlemskort, som jeg skyndte mig hjem og gemte langt, langt bort. Jeg er en aktiv slutter nu. Og med hullerne i røde. Jeg begyndte at lede, som var det efter penge. Så tidligt op på morgen og kiggede under min seng. Stod hovedet i komfuret, før jeg tog mig et hvil. Og for så ud og gennemrodede hele min bil. Men jeg kunne ikke finde dem. Et eller andet sted måtte de være. Jeg kravlede rundt i stuen og kiggede bag ved stolene. Jeg lovede bøgerne ud og amorterede reolene. Jeg søgte i skorsten og i termokan. Og ud på toilettet stirrede han dybt ned i spand. De slap væk. Jeg slap sgu væk. De slap væk. Alene hjemme om aftenen havde det slet ikke ret. Han så rød overalt i sit tv-apparat. Og langt dybt inde bag ved tv-skærm. Der fik han tegnsted, som gik lige til hjernen. Jeg var på sporet af de røde nu. For nu vidste jeg, de var farlige. Ville mit job for alle eftersøgende kunde og ændre mit navn til Sherlock Holmes. Ifølge nogle tips fra Ivar Rothenborg fandt jeg røde kremager i det danske flag. Så hed jeg da altid fundet noget. Han undersøgte alle bøger, også dem der var arkiveret. Og 98% burde for længst være konfiskeret. Han undersøgte Danmarks befolkning sådan i al hast. 99% burde for længst være sat fast. Den sidste 1% var alle medlemmer af aktiv lytterkomité, ligesom jeg selv. Nu Ola Møller, Anna Russ, Spion, Anker Jørgensen, Thomas Nissen og sgu hele LO. Med resten til venstre gør vi kort proces, for ellers er demokratiet i lastet. For retten til at sparke de røde over, hvor de hører hjemme. Han blev mere ivrig og fik kraftig kløt. Han blev tør for ting, som han kunne undersøge. Kunne ikke komme på noget sådan helt specielt. Så nu er gået i gang med at undersøge sig selv.